kleine Badehorn. Vi prøver. Ikke for Audi i starten. Alle skal møde den samme. Vi fortsætter bare lige ud til Sibat. Nå. Den er lukket. Nå, så må vi køre til videre til... Ja. Der kører vi bare den vej. Hvor den fører samme vej. Åh ja, for helvede, der skulle man have fart på her. Vi kan kun gå den vej nedad.
blå sætter. Blåsæt. Sjældne skilte. Og har vi væk igen? Det er farfølge. Vi skulle til.
tipping. Oh, it was one shot. Åh, oh, sunshine, jeg er syrebenet lidt nu. Er du gal, den tur, man? Den var fandme lang. Og ligesom jeg troede, jeg var frisk. Er du sindssygt? Vi kom helt op fra toppen. Helt fra toppen, ja. Og helt ned i bunden. Ingen gang til. Yes, yes.